Halløj, du det ganske klanske, jeg er på Dexter, og det har jeg nok opdaget for mange af jer. Den her gang er det for første gang, og for forhåbentlig sidste gang, at jeg sidder og bitcher en video. For jeg hader, når folk sidder og bitcher en video, men det er nødvendigt lige nu. Jeg har ikke noget banner lige nu op over videoen her. Det er nok det op, så jo. Det er op et eller andet sted. Der er der ikke noget banner lige nu. Der står The Potter X Day, som er mit kanalnavn, som er på den her størrelse på min skærm. På den her størrelse. Det sidder I og bitcher om. I sidder og bitcher om jeg er partner, eller om jeg ikke er partner. Jeg er partner ved TGN. Forbliver partner ved TGN. Og det er min sag, om jeg er det. Om jeg så vælger at lade være med at blive partner ved TGN, så er det min sag, og I behøver ikke diskutere det, fordi I får ikke noget at sige i det, fordi det er mit valg. Jeg bliver ved TGN, det er slet ikke det. Men det irriterer mig, at nogen vælger at skrive 20 kommentarer. 20 forskellige mennesker sidder og skriver 20 kommentarer på det samme. I kan ikke bilde mig ind, at der ikke er mindst en af de 20 mennesker, der har læst en af de andre kommentarer. Kunne man så ikke bare synes godt om den kommentar, så lad en stå der? For jeg læser dem alle sammen. Jeg er lige ved over i barn og spille brætspil med en af ham, der bor ved siden af, og så to af hans venner. Og så kommer jeg tilbage og læser 20 kommentarer, hvor der står, er du ikke partner længere? Hvorfor er du ikke partner længere på dig? Hvorfor er du ikke banner på? Hold nu kæft. Det er min kanal. Min valg. Jeg laver videoer til jer. Det kan vi godt blive enige om. Men det er stadigvæk mine præmisser. Mine rammer. Og det er derfor. I har heller ikke subscribet, fordi jeg har et banner oppe i toppen. I er vel subscribet, fordi at det er indholdet i min video, I godt kan lide. Det er indholdet af det, jeg siger i min video. Det er indholdet af det gameplay, jeg viser, I godt kan lide. Ikke det visuelle. Ovenover videoen. Deroppe, hvor der står subscribe. Det er vel ikke det, I har subscribe for. Forhåbentlig. En anden ting. Så har jeg fået en ny intro. Den lavede jeg en gut, som sendte den til mig, og spurgte, om jeg ville prøve at bruge den. Og så jeg, når den var blevet fed, og når jeg putter den ind i Vegas, så kommer der pixelering. Den var 3 sekunder. 3 sekunder. Det vil sige, at det er 3 sekunder ud af en video på en halv time, eller 48 minutter i de her tilfælde af Borderlands, fordi jeg er en idiot til tid. Men det er 3 sekunder, gutter. 3 sekunder. For helvede. Om den så er pixeleret eller ej. Det er en ting mellem mig og ham, der lavede den. Han skal sende mig en ny filformat muligvis. Han skal måske tweak lidt i den, eller hvad fanden det er. Eller jeg skal få en eller anden indstilling redigeret. Men det er mellem mig og ham. Det er ikke mellem jer, mig og ham. Det er mellem mig og ham. Så, og igen, for at bringe det tilbage, for at have en rød tråd. Det er jo ikke de 3 sekunder i videoen, I subscriber for. Det er jo for helvede indholdet i det, jeg siger. Indholdet i det gameplay, jeg laver. I de andre 30 minutter, end de 3 sekunder, jeg sidder og laver video. Jeg havde planlagt at lave video i nat nu her, fordi jeg har fri i morgen, og mig og Steven skal lave Tekkit-video i morgen, som også er en ting, der irriterer mig lidt nu, at folk bliver ved med at skrive, kommer der ikke mere Tekkit, kommer der ikke mere Tekkit. Det er også fint nok. Det skal ikke sidde tude over, fordi det er selvfølgelig, fordi I godt kan lide videoen, og I vil gerne vil se mere. Så det er rigtig dejligt, men det, ja, lige nu er det bare et dråbe i vandet. Dråbe i glasset. Dråbe i vandet? Dråbe i glasset. Ja, fuck it. Det er i hvert fald en dråbe. Der kommer mere til, at vi optager hele dagen i morgen. Det bliver vores optagedag. Jeg tror vi ikke. Ja, jeg tror ikke, vi kommer til at sove i morgen. Og ja, var det ikke det? Jo, jeg havde tænkt mig at optage noget i nat, men det kommer jeg ikke til, fordi jeg simpelthen, jeg gider ikke. Lige nu gider jeg ikke lave video, fordi det kommer alligevel bare 20 kommentarer på, om hvorfor jeg ikke er partner, hvorfor jeg ikke er noget banner længere. Jeg sidder på Skype lige nu, som sidder også og lytter med, med Martin, Blue Ringhead. Kommer et link til hans kanal i beskrivelsen. Det kan jeg sgu lige så godt gøre. Så kan jeg se nogle videoer i aften fra ham af. I stedet for at se mine. Nej, det er ikke for deres videoer. Han gør det godt. Men han da jeg sagde det her til ham, at jeg får 20 kommentarer om bandet, bla bla, så satte han sig ned, og så lavede han bandet på 10 minutter. 5 minutter, whatever. 10, jeg ved ikke, hvor lang tid du tog, men du tog fandme ikke lang tid om det. 5 minutter. Og se, det der. Så det er der ikke noget bitch over. Præcis. Hvis bitch over det, så skriver jeg til mig. Og så bliver jeg meget sur. Men det der, jeg siger, det er jo for fanden, det tager 5 minutter at lave sådan en banner der. Men fordi jeg har stadig forkert i mit første banner, der stod subscribe, og det er stadig forkert. Det havde jeg lang tid, og det irriterede mig. Så fjernede jeg det, og så begyndte bitchingen. Fordi man må åbenbart ikke fjerne banneret. Look out, we got a badass over here. We removed his banner. Men ja, slap lidt af med kommentarerne. Læs, hvad de andre skriver, hvis du har en anden. Det kan du fandme ikke være bekendt, det der Potter X. Så kan du fandme ikke spille spillet for helvede. Så for helvede læs de andre kommentarer. For hvis der er 20 andre kommentarer, men jeg ikke kan tillade mig at spille sådan, så kan jeg ikke tillade mig at spille sådan åbenbart. Fordi, altså, ja. Slap nu af med kommentarerne.
I må gerne kommentere på, at lyden er dårlig lige her, og lyden er for høj, sådan noget, fordi det kan jeg fandme ret på. Men det der med, at om jeg ikke har noget banner, det er ikke en skid med videoen at gøre. Så hold det til videoen, og hold, hvis det er spørgsmål, hvis I har spørgsmål til Ticket, så skriv det på en Ticket-video, i stedet for at gå ind på en Saints Row 3-video og spørge om Ticket-spørgsmål. For så skal jeg hoppe frem og tilbage og svare her, og så skal jeg, jeg skal lige over svare her også, og det bliver meget, meget nemmere bare lige at lige gå ind på Ticket-video, så kan jeg svare mig lige på alle spørgsmålene. Kom man videre. Jeg forsøger at svare på alt det, jeg kan svare på. Det, jeg ikke svarer på, det er, fordi jeg ikke kan finde ud af det. Så... Vi ses. Og alle jer nye, der har subscribet til Potter X Day, gå ind og se hans andre videoer. Ja, gå ind og se de andre videoer, de er meget gladere. Ikke se de første, de er meget dårlige. Se nej, de nyere. Tag hans vlogs, de er hammerlige. Ja, vi ses senere på lørdag. Hurra! Godnat.